I den her video der vil jeg vise, hvordan jeg starter op på French Market Bag fra Petit Knit på Magic Loop i stedet for strømpepinde. Så til det der har jeg fundet en 80 cm rundpind frem her. Så har jeg selvfølgelig fundet mit garn frem. Og så har jeg fundet 6 maskemarkører i samme farve og en enkelt, der har en anden farve, som jeg skal bruge til at markere omgangens start. Når du skal starte op på den her taske, så er det en god idé, hvis du kan strikke Magic Loop i forvejen. Det kommer jeg ikke til at gå nærmere ind i den her video, og så skal du kunne lave en udtagning, der hælder til venstre, altså den, hvor vi løfter lænken op forfra og strikker den drejet ret. Så hvis du ikke kender den udtagning, så skal du lige ind og kigge på en video med det, inden du går i gang. Men nu vil jeg altså starte med at slå det antal masker op, jeg skal bruge her til starten på min rundpind her. Så har jeg slået det antal masker op, jeg skal bruge. Så nu vil jeg lige starte med at fordele de her 8 masker ligeligt. Så jeg vender det lige rundt en gang her, så vrangsiden er mod mig, og kører dem ind på wiren. Og deler på midten, så jeg får 4 masker på hver side. Og trækker ind på pinden her. Sådan så de første masker, jeg har slået op, de kommer ind på pinden. Sådan der, og jeg har mit garn siddende her fra den bagerste pind. Og så vil jeg lige starte med at strikke en omgang ret, og jeg har jo min omgangsstart her ved pindskiftet, så nu strikker jeg bare lige 8 masker til, og så er jeg sikker på, at jeg er tilbage ved omgangens start igen. Nu har jeg strikket alle maskerne en gang, og så skal jeg altså til den her omgang, hvor at jeg placerer markører og laver udtagninger. Og jeg skal markere 8 steder, og jeg har kun fundet 6 markører frem, og det er simpelthen fordi, at 2 af mine markører, de skulle sidde her ved mit pindskifte lige om lidt, så derfor så bruger jeg bare pindskiftet som markør. Så nu vender jeg altså lige rundt her, og er ved omgangens start igen her. Og nu skal jeg så gentage strik en ret, sæt en markør, lav en udtagning. Så nu strikker jeg en ret og sætter en markør. Sådan der, den faldt godt. Og så laver jeg en udtagning i lænken, og den ligger altså her. Og jeg løfter den altid op med højre, det synes jeg altså er lidt nemmere, og så sætter jeg den op på den venstre der. Sådan der. Og strikker den drejet ret. Sådan der. Og det gentager jeg, så en ret og en markør på og en udtagning. Og nu er jeg så henne ved den sidste maske på den her side, så den strikker jeg ret, og så skulle jeg jo sætte en markør, og det kan jeg altså ikke, fordi jeg skal skifte pind, så jeg bruger pindskiftet som markør og skifter altså pind, inden at jeg laver min udtagning. Sådan der. Og så skal jeg finde min lænke her, så jeg holder lige sådan lidt ud i det, og så kan jeg se, at den ligger fint her. Og I kan se, når jeg hiver ud i den, så det er den tråd, der går ind og bliver til den maske heroppe, så det er altså den rigtige, jeg har fat i. Og det er altså noget lidt stramt noget her på de første omgange, fordi at det ikke er elastisk, det her garn, vi strikker med. Jeg lover, at det bliver nemmere, når vi kommer lidt længere frem i vores arbejde. Sådan der. Så gentager jeg bare igen. En ret. Sætter en markør. Og laver en udtagning. Nu har jeg en maske tilbage her på min omgang, og jeg mangler at strikke den ret og sætte en markør og lave en udtagning. Så jeg strikker den ret, og så skulle jeg jo sætte en markør, men i stedet for så skifter jeg pind
og husker, at det her pindskifte altså gælder som en markør, og sætter mit arbejde ind på pinden her. Og så mangler jeg jo at lave en udtagning, inden at jeg er færdig med den her omgang. Og her, det er jo også her, hvor vi startede med at samle vores arbejde, så det kan godt være lidt svært lige at få øje på lænken, så jeg vender lige om her, så kan jeg se, at den ligger der. I kan se, når jeg tager fat i den, så er det altså den her tråd, der hører til masken herover. Og den her kan altså godt være lidt stram, fordi det var her, vi samlede vores arbejde. Så jeg hiver lige godt ud i den, så at jeg kan få den over på pinden her. Sådan der. Og så strikker jeg den drejet ret. Og så er jeg altså tilbage ved omgangens start her. Så nu vil jeg sætte den markør, som var en anden farve, for at markere omgangens start. Så nu skal jeg altså i gang med de 2 omgange, der er beskrevet, som skal gentages. Og den første af dem, det er bare at strikke alle masker ret. Så nu vil jeg lige strikke en omgang, hvor jeg bare strikker alle maskerne ret. Så er jeg tilbage ved omgangens start her, og skal i gang med den omgang, hvor jeg skal strikke hen til markøren, flytte markøren og lave en udtagning. Så jeg strikker hen til min markør, flytter den og laver en udtagning i længden. Hen til min markør, flytter min markør og laver en udtagning i længden. Og når jeg så kommer hen her og strikker de sidste masker på min pind her, så skulle der jo have siddet en markør her, som jeg skulle flytte, så jeg skifter pind, inden jeg laver den her udtagning. Sådan der, og skal finde lænken her ved mit pindskifte. Den ligger der. Så hiver jeg den op på min venstre pind og strikker den drejet ret. Strikker hen til næste markør og laver en udtagning. Og igen her ved det sidste pindskifte her inden omgangens start, strikker jeg hen til. Leger at jeg flytter en markør, det gør jeg ikke, jeg skifter pind, inden at jeg laver udtagningen. Så den ligger altså igen her. Der er det lænken her i mit pindskifte, jeg skal finde her, som ligger her. Og den sætter jeg op på min venstre pind og strikker den drejet ret. Og så er jeg altså tilbage ved omgangens start. Og det er altså de 2 omgange, som jeg skal gentage.